er Inger, står der Christensen, eller det er i hvert fald Mikkel, som står Rådhusgade 2. Det er lige om hjørnet her. Er det dig? Vi har stillet det sammen her, alle vennerne. Tillykke med det. Ja. Vi tager en tjek mere på 500 kroner. Birgit Skovsbøl Havrevinge. Jeg har jo også over det til. Birgit Skovsbøl Havrevinge har en gavestjek på til gode. Tillykke med det, Birgit. Et lille billede. Hvem er? Er det dig? Der står to i kastanjer i ægesvarer. Vi har